Nå, i dag er den sidste video i den her opgang, så er der lavet 10 i det hele i de her 14 dages hjemmeskole. Jeg tænkte, det skulle være noget anderledes noget. Når Ritu sender varer ud, så kommer det jo i de her poser med Ritu-skrift på. Jeg tænkte, det må man kunne bruge på en eller anden måde. Så jeg har først prøvet faktisk at klippe det op. Og så har jeg viklet det rundt om en toiletrulle her og hæklet med det, og der er i gang med at lave en kurv her. Det er ikke så nemt. Altså, jeg har en nål nummer 9, hvis man den overhovedet lige kan fokusere på det, men det er i hvert fald en 9'er. Det er ikke så nemt, det glider ikke så godt, men det kan man i hvert fald gøre. Det man også kunne gøre, det er, at man kunne smelte det sammen. Og så kan man lave sådan en lille hæklepung-taske. Så det er tasken her, jeg tænker, vi skal prøve at kigge på, hvordan vi gør i dag. Så vi ryger ud af boksen, for vi skal over til strygejernet og have smeltet sammen. Så ja, det gør vi lige klar til. Nå, så skal vi se, så vi kommer over til strygejernet. Og jeg har sådan et gammelt strygejern, der bliver brugt til perler og det hele. Den står her. Lige omkring bomuld. Den skal være varm, men heller ikke. Jeg synes, hvis den bliver for varm, så gik det simpelthen alt for stærkt. Jeg kan lige prøve at finde. Jeg har faktisk et par eksempler på, hvordan det kan gå. Nå, skal jeg prøve at se. Jeg forsøgte først at bare udelukkende bruge Ritu, men som I kan se her, så krøller det. Jeg tror simpelthen, det er fordi plastikken den er tynd. Så det blev sådan meget rynket og... ja. Det var ikke så godt. Så har jeg prøvet, hvor jeg har det er en nettopose, hvor jeg har sat det ovenpå der. Og det blev egentlig okay, synes jeg. Jeg synes bare, det var træls, at der var skrift bagpå. Så jeg tænkte, en sort sæk. Eller det var faktisk min mor, der foreslog det. Og det blev faktisk godt. Og så tænkte jeg, det var det. Så jeg har fundet to stykker sort sække, som ligger mellem noget bagepapir. Eller det skal vi have lagt mellem noget bagepapir, så det ikke smelter fuldstændig sammen. Eller fast til strygejern, hvis du skal smelte sammen. Og så er det faktisk bare at tage. Og så bare sørge for at komme godt rundt. Nu skal vi se, det er ikke så nemt at stryge, mens man filmer, men man skal i hvert fald bare sørge for at komme godt rundt, og sådan så siderne også kommer til at sidde sammen. Så kan vi lige prøve at se en gang her. Så kan man se der, at det sidder sammen. Så, og så skal vi have noget af vores Ritu-plastik. Så. Altså, jeg har på den taske, jeg har lavet, der har jeg sat, altså der er to stykker sort plastik fra den sorte sæk, og så er der så fire lag Ritu-plastik. Så det er det der, når man kommer til at bestille lidt for meget en gang imellem, så ender man med at have rigtig meget. Jeg finder lige de sidste stykker og stryger på, og så vender jeg tilbage igen. Nå, nu har jeg fået det fjerde stykke strøget på. Så vi prøver at se her, om det kan få... Åh, det larmer. Så er det simpelthen her. Man kan ligesom godt fornemme, at der er flere lag på. I får den her. Det ligner, der er nogle skygger inde bagved. Så, men nu er det sat sammen. Så skal vi faktisk bare have den klippet til. Og så skal der laves nogle huller. Og så, man kan sy det, man kan brodere det, man kan jo egentlig gøre lige, hvad man vil. Så, men nu starter jeg med lige at have den klippet til.
Nå, nu vil jeg ringe tilbage i kassen igen, der giver altså lidt bedre lys, tænker jeg. Må jeg lige se, om jeg godt kan være her. Men nu skal vi egentlig bare have den klippet til. Jeg har fundet en saks. Og så er det jo bare lige at klippe. Det var fase. Ruller lidt jo, men altså, det får vi jo rettet ud, når vi får det sat sammen. Så er der simpelthen et helt stykke Rito. Og hvis man så får den foldet rundt, så passer det faktisk også lige med, at du har Rito der. Så det næste er faktisk, der lige skal laves nogle huller hele vejen ned. Og rundt. Jeg har, I kan se her, man behøver i princippet ikke at gøre det på den her side, men du kan nøjes med at lave det rundt her. På den, jeg lavede, har jeg lavet en kant herinde også. Men det kan man jo gøre, som man vil. Så jeg tænker, det nemmeste, helt klart det nemmeste, vil være, hvis man havde en hultang. Det har jeg også. Et eller andet sted, og jeg kan simpelthen ikke finde den. Så jeg har brugt sådan en lille hul en her. Det dumme ved den er bare, at den kan faktisk ikke trykke det helt igennem. Så den har, jeg har egentlig kun brugt den til at lave markering, og så har jeg klippet for resten. Men jeg tænker, at jeg lige kan lige starte med at vise her. Det er bare lige et hul. Eller det er jo så ikke helt et hul. Så, men jeg fortsætter lige hele vejen rundt. Og så skal jeg have klippet alle de små dutter deraf. Så det bliver lidt kedeligt at kigge på. Så jeg pauser, og så vender jeg tilbage, når jeg er klar til at sætte den sammen. Så er der simpelthen lavet huller. Jeg har så valgt den her, den lader jeg være med at have noget i her. Så nu skal den faktisk bare sætte sammen. Så skal man selvfølgelig lige have det her til at line op her med hullerne. Sådan, så det passer. Og så er det jo faktisk bare at sy den sammen. Så jeg starter lige på det. Og lige går lidt i gang. Den, jeg tror næsten, det er det nemmeste. Jeg kan også bare brodere det sammen. Men jeg får lige startet op på det, så I kan se det. Så nu har jeg simpelthen lige fået det lined up her, så det passer. Lige sætte en klemme på. Så har jeg en... Kan man se det? Det er en 4,5. Og så har jeg ribberen garn. Jeg synes, det har sådan en fin tykkelse og stadigvæk lidt elastisk. Og så er det faktisk bare at sætte igennem. Oh, skal jeg lige se her. Det er ikke lige så nemt at komme til herinde. Der, og så har jeg faktisk lige ved hjørnerne, altså mellem hver, lavet en luftmaske. Så laver vi den lige to gange ned her i hjørnet, så vi får et fint rundt hjørne her. Så trækker vi lige lidt mere snor fra her. Så. Og så lige en luftmaske igen. Ned i den næste. En luftmaske. Og i den næste. Ja. Og så er det faktisk bare at fortsætte hele vejen. Så fortsætter man jo bare op og rundt langs kanten og ned på den anden side. Og så skal enderne hæftes. Jeg kører lige rundt om, og så hæfter vi bagefter. Jeg tænkte lige her ved enden og lige fortælle, ligesom lige så vel som jeg gjorde hernede, for at lave en fin rund kant, så gør jeg det samme heroppe, hvor du har en luftmaske, en fastmaske, en luftmaske, en
plastmaske. Og så laver jeg faktisk lige en mere, så den kommer tre gange igennem heroppe, så man lige får hjørnet her. Sådan der. Så får du sådan et fint rundt hjørne, når det så er. Og så er det faktisk bare fortsat. Så skal vi se, så er den simpelthen hæklet hele vejen rundt. Og der kan man jo se, der er jo stadigvæk noget hul. Og der har jeg på den her, jeg har lavet før, har jeg lige kørt den igennem her med en snor. Det kan man jo gøre, som man vil. Den her tænker jeg faktisk ikke at gøre mere ved. Men enderne skal hæftes, og så skal vi lige have sat, jeg har sat noget velcro på. Jeg havde sådan noget dobbeltklæbende velcro her, som jeg tænkte, det var egentlig meget nemt bare lige at sætte, sætte på. Så jeg tænkte, det gør vi lige. Men det er lidt, altså, det er lidt sjovt, hvad man kan bruge de forskellige ting til. Jeg synes, det her det er jo lidt en sjov måde at slutte af på. Så, men så har du der. Så er den simpelthen lukket. Og så tænker jeg, så skal vi lige have hæftet enderne. Og så har man simpelthen lige sin helt egen hjemmelavede Rito taske, hækleetui, eller hvad man lige vil bruge den til. Men det er i hvert fald et forslag til, hvad man kan bruge sine Rito-poser til. Om ikke andet, så er det jo måske en god undskyldning at sige til den bedre halvdel, at man lige skal lave sådan en taske her, så man er altså nødt til at lige få bestilt lidt ekstra. Så må man ikke, at de kunne købe den. At man lige bliver nødt til at få lidt ekstra. Jeg ved nu, min hul. Tænkte jeg, den er jo, har jeg jo lagt et eller andet rigtig godt sted, så jeg tænker, jeg ved jo godt, hvad det næste er, jeg skal have. Så, men sådan. Et stykke genbrugs kanalhus af sin Rito-taske. Jeg vil lige putte tingene ned i der. Sådan. Kan I have det godt for den her gang?